det også i Viborg Stadion, hvor hjemmeholdet jo, som ikke hedder Viborg Stadion i øvrigt, men Energi Viborg Arena, skal vi lige se den der første afslutning, som bliver til en brystparade derinde fra Lukas Radetzky. Så bliver den lagt ind derfor tæt under mål, hvor Markinok var på spil her. I foran mål, og de samler op her og prøver at holde presset derinde. Dalgaard går i ryggen, han får ingenting. Så ser vi lige den der situation, hvor Dalgaard altså gik ned. En glimrende aktion af Szymanowski, der sender den på tværs her. Det er rigtig godt løb derinde af Szymanowski og afleveringen på tværs. Får lagt den videre her, Wilson, og så kommer Mensah i et løb derover. Wilson tipper den videre, og Mensah er fri her, og det er kæmpe mulighed her, og det er stort målmandsspil af Radetzky, men hvor er det flot sat op her efter, at de råber bold. Pierre vender lige rundt. Julesager. Julesager forsøger det godt spark af Andrew Julesager, det der, og den får lige lappen på derinde, Peskovic. Her til Frederik Holst, der spiller den videre første gang. Julesager. Julesager stadigvæk. Nunez! Og så scorer han 1-0 til Brøndby her. Første gang, han er med fra start i en Superliga-kamp. For Nunez. Held aflevering fra Markinok. Frederik Holst op der til Julesager. Godt træk. Og så er han fri, Nunez. Og det betyder altså, at Viborg bliver nødt til at komme lidt længere frem på banen, bliver nødt til at være mere aggressiv. Du må se. Og så ind imod Markinok. Ui, ja, ja. Der var han oppe i duel med Jakob Eriis. Langt ind det der, Lukas Lea er, giver den videre, så er der plads herovre til Stankov. Ej, hvor er det dårligt afsluttet af Stankov her, er det ikke? 1-0-sejr til Brøndby. Ariel Nunez, matchvinder med sin scoring her i det 52. 20. minut, så det betyder, at Viborg, de fortsat er under stregen.